Ja, vi har andre objekter i solsystemet. Det er jo sådan, at jorden ligger i et solsystem, og i midten af det solsystem, eller centrum af solsystemet, findes solen, og derefter nogle andre objekter også. Og de andre objekter vil vi så fortælle om her i vores fremlæggelse. Og vi starter med kometer. Hvad er en komet? Kometen består af et mindre himmellegeme, som stammer fra de ydre dele af solsystemet. De består hovedsageligt af is og kosmisk støv, som stammer helt tilbage fra solsystemets dannelse. Når de er tæt på solen, så fordampes isen, og så frigives der nogle gasser. Og solvindens partikler skaber ioner ved kometen, og ionhalen dannes og ses som farvestrålende lys. Koma, det er en tæt sky af vand, carbondioxid og andre gasser, som er fordampet fra kernen. Og kernen den er relativt fast og stabil og består hovedsageligt af is. Støvhalen er støvpartikler, som er løsrevet fra kernen på grund af presset fra gasser. Ja. Asteroider, det er rester for universets skabelse. Og asteroider kan man blandt andet finde i vores solsystem, men bestemt også andre steder i galaksen og i universet generelt. Ja. Det er sådan, at asteroider er opbygget af sten og metaller, som f.eks. nikkel og jern. Og ja, asteroider er småplaneter. Og når de er så små, har de ikke en stor nok tyngdekraft til at de kan blive kugleformet, som f.eks. planeter er. Derfor har de alle mulige former, som vi f.eks. ser her og her og her. De er altså ikke helt runde. Ja. Og der er ikke rigtig nogen fast størrelse på asteroider. Men man snakker om, at den nedre grænse for, hvornår det ikke er en asteroide, ligger mellem 10 til 100 meter i diameter. Så videnskaben har ikke sat noget fast mål for, hvornår det ikke er en asteroide mere. Ja. En meteoroide, det kan være en mindre asteroide, eller en komet. Og meteorider befinder sig i rummet. Når meteorider kommer ind i et planets atmosfære, som f.eks. jordens, begynder de at brænde op, da der sker en opbremsning. Og derved kaldt til meteorer, hvorimod hvis du er ude i rummet, så er det meteoroide. Og hvis meteoren så har overlevet hele vejen ned til jordens overflade, så bliver det til en meteorit. Og de danner ofte krater og kan ofte findes på jorden. Ja. Det er sådan et stjerneskud. Egentlig bare meteorer, som brænder op i atmosfæren. Og som man kan se her, kommer der et lysglimt, som mange vil beskrive som flot. Og det er så den afbrænding af en meteor, man ser. Ja. Perseiderne, som også hedder Laurentitorer, er tilbagevendende meteorsværm, som kan ses som stjerneskud hvert år cirka den 12. august, og de stråler ud fra stjernen Perseus, og meteorerne er støv, som stammer fra kometen Swift Turtle, og fordi jorden krydser kometens bane cirka den 12. august hvert år, så sker der en meteorsværm. Oertskyen er en sværm af utallige små og store islegemer, også kaldet meteorer. Skyen formodes at danne en tyk skal, som ligger rundt om solen som en stor kugle, og det er faktisk den, vi kan se herude. Den er en kilde til langt de fleste kometer i solsystemet, og når kometerne kommer ud, eller falder ud af Oertskyen, så vil de flyve enten ind mod solen, hvor isen så vil fordampe og frigive nogle gasser. Kuiperbæltet. Kuiperbæltet, som er også efterkaldt den amerikanske astronom Gerard P. Kuiper, er en flad bælte, som er her rundt omkring, som er lavet af en masse små sten og isklumper, og det ligger et sted i solsystemet, som er i Neptuns bane, som er cirka fra 30 til 100 altså astronomisk enhed. I Kuiperbæltet findes der isobjekter, der ligner kometer på cirka 1 til 760 km i diameter. Der er tre dværgplaneter, som ligger i Kuiperbæltet.
De hedder Pluto, Haumea og Makemake, og de er Kuiper Belt objekter. Der er cirka blevet set over 1000 Kuiper Belt objekter, og der findes hele tiden nye nogen. Og det var, hvad vi havde. Ja.